Det bliver weekend på Rans. Lad os komme rundt og se, hvad de laver, mand. Ja. 100p. 120p. I kommer ned i stuen. Ja. Her der sidder gamerne. Ja. Er det fedt, der er weekend? Ja. Siger du? Ja. Hvad laver I her på Rans? Hygger. De hygger sig. Lad os komme videre. Vi skal over til Niklas. Ja. Der er mega meget plads her på Rans. Gigaskole. Hvad så? Nyder du weekenden? Siger du noget? Jeg spørger, om du nyder weekenden. Ja. Dejligt. Hvad laver du? Jeg er på Facebook og læser fanfiction. Mega nice. Vi skal videre. Vi skal ind og hilse på Thomsen. Nej, kæft majestætisk kop. Det var mega frækt. Du er mega fræk. Tusind tak i lige måde. Det hører han ikke. Herinde der sidder de med den sure chance. De skal finde ud af, hvem der skal vaske op. Hvad laver I? Du er fandme heller ikke på noget. Ej, fucking lort. Skulle aldrig have været gået herind. Nej. Har det taget lang tid? Har det taget lang tid? Nej. Hvad laver du? Jeg sidder og kigger. Det lyder som en god weekend. Kom, vi smutter, før han kommer på noget. Vi smutter. 100p, vi smutter. Ja. Ja. Musikken er høj. Den er mega fed. Men så, hvad laver I? Vi spiller bordtennis. Er det hyggeligt? Ja, mega meget. Jeg har lige vundet i bordtennis. Her er Thijs, han er en læbre lav. Han er mega sexy. Det var mig, der vandt bordtennis. Ej, det var mig. Fuck nu af. Det var mig, der vandt. Det var mig. Det var mig, der vandt over Thijs. Det var mig. Ikke til mig. Det finder man aldrig ud af her på Rans. De lyver alle sammen. Vi skal videre. Gå en tur i køkkenet. For at få noget mælk. Desværre lav der ikke. Desværre, vores yndlingskok lav der ikke. Så er der ikke nogen, der råber. Det er her, man laver sjov med fælleskaller. Og trykker sådan lidt på knappen. Så der kommer sådan en fræk ring. Og hvis man er rigtig fræk, så gør man det 2 gange. Og så gælder det om at komme hurtigt videre. Virkelig hurtigt videre. Du skal gå hurtigere end det der, Mikkel. Okay, vi skal løbe. Det her, vi mødes til morgensamling i restauranten. Får lidt lækkert mad. Det er også her, vi mødes, når vi skal have frokost og når vi skal have aftensmad. Hyggeligt sted. Herude i køkkenet. Der vasker vi op. Jeg er crime writer, så jeg går i strømpesokker herude. Håber ikke Lav, han ser videoen. Det her. Herinde vi skal lave alle de sure chancer. Herover der har vi vores opvaskemaskine. Den er meget stor. Larmende. Den larmer. Og den er irriterende. Og kedelig. Faktisk ret sej. Det er kedeligt at vaske op. Men der er et samlebånd på, som vasker tingene for os. En mobilvask. Så vi fyrer den bare af. Yo, what, swag on me. Hvis man lige skal have noget med. Lav, han er vores super fed kok. Laver noget lækkert mad. En gang imellem noget virkelig klamt mad. Han ligner en rocker, men han har et hjerte af guld. Ja, han ligner en rocker. Vi er bange for ham. Der er ikke nogen, der tør sige noget til ham. Virkelig ikke. Det er herovre, man får mælk. Hvis I ikke vidste det, var han styr. Så ikke drikke. Han har lige drukket med mælk. Mega fedt. Du holder bare det glas der. Skal du hente lidt nyt? Hvad har vi ikke set endnu? Vi går en tur ned i studiet. Virkelig lang rejsetid. Jeg skal lige være tilbage med mælk. Det her,
Det er de sorte. Der sidder vi og chiller lige fra morgenmaden. Eller hvad man siger i Nordjylland. Vi chiller. 100p. 120p. 140p. 130p. Hvad er det nu, der kommer efter 130? 48. Det er 26, man. Undskyld. 27p. Og så er der morgenmad. Og selvom folk de er gode til, så kommer de altid for sent. Snakker du? Vi er begyndt med at stå sten op inden for værelset. Det er virkelig underligt. Det her, det er mændene. Herovre der har vi kvinderne. Det kan I se på bollerne. Herinde der sidder ikke nogen, der starter vores kopirum. Herinde der sidder Kasper, vores IT-mand. Herinde, der ved jeg ikke hvad er. Det er random, vi skal slukke af. Det er et grupperum eller et eller andet. Endnu et grupperum. Et grupperum mere. Grupperum. Undervisningslokal, det skal vi lige ind og tjekke der. Tjek der. Nå. Okay, det finder mig chippe. Det er herinde, vi i næste uge skal lave en masse fede ting, når vores fællesfag de starter. Endelig, finally. Herovre der har vi en lækker Mac Pro computer, som man kan sidde og redigere på, hvis det var noget. Og ellers så er det bare herinde, vi skal fyre den af. Hygge os. Men vi skal til at lave film og tv hernede. Så har vi nogle studier hernede. Vi bare fyrer den af. Der er de andre fællefag også velkommen. Men det er primært vores rum, siger vi bare. Der er aldrig låst på Rens. Man kan altid låse op. Vi har ikke prøvet elevatoren før, så vi tager elevatoren. Der pisser. Vi tænder noget lys. Der er altid lys på Rens. Der er altid lys på Rens. Der er altid lys på Rens. Der er lys i elevatoren, 100p, man. Jeg skal lige tjekke her. Medieafdeling. Og vi har studier. Vi har en medieafdeling, og vi har studier. Det er mega fedt. Det er vigtigt, at man, når man er i den her afdeling af skolen, man altid er forberedt på, at der kan være farlige mennesker. Så som pædofiler i kælderen. Og en elevator, der knirker. Fordi den her elevator, den knirker. Ligesom vi kan finde noget lys her. Der er lys herovre. Der er altid lys på Rens. Ja. Holy shit. Herinde der er vores mega fede tv-studie. Det her vi fyrer den af. Med nogle forskellige screens. Såsom blue screen her. Vi har ikke nogen green screen. Vi bruger blue i stedet for, fordi vi er så mega professionelle. Og green screen, det er for tabere. Og herinde, der spiller vi også fodbold. Blue screen, det var swag. Jeg vidste faktisk ikke, der var en fodboldbane hernede, men det skal udnyttes. 100p, det skal udnyttes. Mål! Jeg scorer, mand. Vi går videre. Herinde der er noget musikstudie.
Der stinker. Der stinker altid hernede. Der er ikke så meget lys herinde. Herinde der har vi lidt fedt setup. Jeg aner ikke hvad det er. Jeg er ikke musiknørd. Det er klaver. iMac. Der er altid mørkt på rand. Og der er altid lys på rand, så vi går bare videre. Herinde der kan man styre det lydstudie, som befinder sig herinde ved siden af. Der er ikke så meget lys her. Der er ikke lys på rand. Herinde der har vi det fedeste tv-studie. Det er her vi sidder og laver God Aften TV. God Aften, nej. Jeg stiller de mest interessante spørgsmål. Vi har en sort baggrund. Vi har en blå baggrund, og så har vi en hvid baggrund. En kagebaggrund. Det er reparation. Husk det. Rens, dyr. Kage. Baggrunden er til reparation. Okay. Fra næste uge, så kan I se God Aften Rens live. Okay, live. Men vi starter God Aften Rens. Det er 100p i hverdagen. I ser bare med. Jeg ser næste uge. Det er mega hyggeligt det her rum. Vi løber. Der er genfærd. Døren var ved at lukke. Vi skal lige finde ud af hvad der er herinde på Rens. På Rens. Okay, det er en ubehagelig gang den der. Jeg skal ikke derind. Rens er dejlig. Det er nogle fantastiske lærere. Lidt underlig en gang imellem. Skal I ikke sige til dem. Men ellers er det hygge. En masse kedeligt arbejde. En masse ture i tinget. Forskellige forsamlinger. Nej, I har ikke set tinget. Nu skal vi til tinget. Altid mørkt på Rens. Altid mørkt på Rens. I har ikke Rens Augsminde efterskole. Har ikke råd til at tænde lyset. Hvad er der? Der er altid lys. Jeg tror vi er gået forkert på. Nå, den er her. På Rens er der også en masse trapper. En masse lange gange. Det kan gøre det hårdt at gå. Herude er indgangen for friskolen, som vi godt kan komme ud af, hvis vi vil. Det vil vi ikke. Så vi går videre. Der er altid lys på Rens. Det er den fedeste sætning. Vi går lige en tur ned i konferencesalen. Der mødes vi meget for at beslutte os for forskellige ting. Jeg vil også reagere. Der er altid låst på Rens, men her så lige vender om. Så kan I se, her har vi vores konferencesal. Der kan være 5 personer inde. Ej, der er plads til godt 200-300 mennesker. Og hvis man har lyst, der er godt nok aldrig nogen hernede, så kan man chille i de her ultrafede gamle grimme sofaer, som burde skiftes ud. Så det gør vi aldrig. Aldrig. Så vi smutter videre.